Hej David. Hej Pelle. Du synes ikke, vi skulle høre fra Unibet i dag? Ja, jeg synes, der er mange ting, vi skulle høre, men der er et eller andet galt med teknikken i dag, så jeg ved sgu ikke lige, hvorfor det ikke er rigtigt ved, som vi gerne vil, men nej. Så siger jeg. Ja. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i oktober måned? Det var igen Unibet. Yes. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds. Der er en, der siger, ikke så smart at sende live midt under et pressemøde. Jeg vil sige, at det, der foregår her, er meget, meget vigtigere, meget mere væsentligt, ja. Meget mere nyhedsorienteret. Det der pressemøde, ja. Det kunne jeg have skrevet for et år siden, at det ville komme. Ja, ja. Det jeg følger sige, sådan set de, bare vejret, jo, mere eller mindre. Vi har jo, ingen kritik af dig, Victor. 42 minutter nu pressemødet, og vi har jo lavet et lille sammendrag på et kvarter, som vi starter med at sende, så man bliver ikke snydt. Nej, det har vi ikke. Jeg vil sige, det vigtigste for jer, der kigger med, det er, vil jeg tro, at Epidemikommissionen har anbefalet, at der genindføres coronapas ved større udendørs idrætsbegivenheder på mere end 2.000 personer. Og det betyder, at vi skal finde vores smartphone og corona-app frem igen og ja, finde den vaccine frem, som vi allerede har haft fremme, da vi var til Superliga-fodbold. Jeg vil sige, for Superliga-tilskuere, der må det være noget nær den nemmeste restriktion. Jeg hørte ikke noget om masker og noget i hvert fald. Så jeg vil sige, Emil skriver her, hun kan bare lade være med det, når der er mandagstrænerne. Vi havde jo planlagt det her, før hun kom med sit pjat. Det kunne hun jo have holdt hvor som helst. Eller hvornår som helst i løbet af dagen. Og Nicolas Vesti siger også, at mandagstræneren er altid vigtigere. Så sådan er det. Kasper Vore siger, jeg glæder mig til at høre Pelle uddele sviner. Det er ikke sikkert, der kommer noget af det. Jamen, kender du det der? Jeg er næsten derovre, hvor jeg er sådan opgivende. Jeg ved ikke, hvor du er, Møller. Det kan vi lige så godt tage nu her efter kampen i går. Du var jo i Silkeborg og havde en lang vej hjem. Hvad er det for en følelse? Er det sådan bitterhed? Er det aggression? Er det tomhed? Hvad er det for en følelse, du står med efter den kamp der? Det er sjovt, ved du hvad. Det spurgte jeg Jonas Vind om som det allerførste. Han var den første, der kom i mixzone. Og jeg sagde sådan lidt klichéfyldt, hvad for en følelse står du med lige nu? Jeg har skrevet på mit papir ynk, ynk, ynk. Og så er det jo en blanding af frustration og irritation og altså en følelse efter en mixzone med to spillere og en tre spillere, tror jeg det var, og en træner, hvor jeg sagde til Gisle Thorsen fra Ekstrabladet, jeg har sgu en eller anden fornemmelse af, at vi ikke går hårdt nok til dem. Altså, jeg synes, det var en rigtig, rigtig sløj præstation, og det er altså et hold, som siger, at de vil være mestre, som nu for anden gang i sæsonen spiller 0-0 mod Silkeborg. Jeg havde faktisk i vores optakt, som jeg skrev i går morges, lagt en lille smule op til, at det ikke blev nogen nem kamp, fordi vi skal jo ikke være blinde for, at Silkeborg har været en stor overraskelse, men alt andet lige, så skal vi slå Silkeborg altid, ude og hjemme. Der er jo ikke noget at rafle om. Nej, men det er jo sjovt, du siger, at du havde varmet lidt op til det, Møller. Nu smider jeg lige oddsene på fra i går, selvom de ikke er super aktuelle. 3,55 på en uafgjort. Det stod vi jo faktisk og sagde. Det var ikke noget dumt bud. Vi spillede begge to på FCK-sejr, fordi vi er sådan nogle lalleglade optimister og håber det bedste for vores fodboldhold. Men altså, den lå der sådan, måske ikke lige til højre benet, så er der i hvert fald ikke langt fra at kunne blive sparket ind, og det gjorde den det jo også. Det var noget af en gavebod, vil jeg sige. Ja. Ja, jeg håber, der var nogen, der lyttede til os og lige lagde lidt på den der. Ja. Det vil jeg sige. Nej, og så blev jeg, så vil jeg sige, i morges, der var jeg, altså, det var jo, det er jo en klagesang fra mig, ikke? Jeg har under hele corona været privilegeret og set alle kampe live, og så videre, og så videre, og jeg kan godt lide at tage til Jylland og se fodbold. Jeg gør det som bekendt hver anden uge. Men jeg vil sige, at gå ud af mixzone i går aftes kl. 12, eller ikke mixzone, ud af presserummet kl. 12, og lige drøne Gisle Thorsen 2 kilometer ned i byen, hvor han blev overnattet, og så drøne mod Sjælland og være hjemme kl. 3. Altså, da jeg så vågnede i morges, der var jeg sgu både træt og virkelig irriteret. Altså, ja. Jeg synes, at det var sløjt, og jeg bliver... Jeg blev sgu irriteret over det, og jeg blev egentlig også lidt irriteret på mig selv over, at jeg ikke havde gået lidt hårdere til Torp, fordi jeg synes, at det er en totalt uacceptabel præstation. Og han siger, at det ikke er godt nok. Han siger, at det ærger ham, at vi ikke er mere offensiv. Jeg havde ikke set statsene, som hedder et skud på mål.
et skud på mål over 5-96. Okay. Ja, jeg har skrevet 0 tidligere. Jeg har så siddet og set highlights et par gange i dag. Jeg har ikke kunne finde det skud på mål. Men altså, der er jo skud på mål, altså on target, bliver betegnet som inden for målrammen. Ikke? Ja. Så dem, der går forbi, det er altså ikke skud på mål. Så der er, vi har et eller andet 7 forsøg og et skud på mål, eller sådan et eller andet. Ja. Og det er bare ikke godt nok, altså. Jamen, altså, vi har jo for længst gemt gulometeret væk, ikke? Men det skal jo ned og stå på en 20-25%, hvis vi havde det fremme. Men David, noget, som jeg synes er interessant, det er jo det her med, at du siger, at du vil gå hårdere til Torup, at det egentlig ærger dig, at du ikke går hårdere til Torup. Og jeg er jo sådan lidt, jamen det kan jeg da godt forstå, men i min verden, der er det her jo et PC-problem. Det kan så være, at det er et problem, der er længere op på grund af nogle penge. Men altså med den trup, manden har fået stillet til rådighed, altså hvad skal han gøre? Altså prøv lige at se, han er nødt til at spille med hvor den unge islænding, som jeg ikke engang kan huske, hvad hedder, det er så måske lidt pinligt. Men altså, han bliver jo... Johannesson. Han sætter jo ikke... Nej, det er jo ikke Johannesson, der starter inde. Det er, hvad hedder han? Ham den anden Arnarsson, som starter inde på venstre kant i stedet for Bøving. Man har endelig konstateret, at Bøving ikke er god nok og ikke er klar til at spille de kampe, måske også træt efter at have fået så meget spilletid, og så starter man inde med en anden teenager, som jo falder fuldstændig igennem, ligesom mange af de andre teenager har gjort, og som man jo vil gøre. Det er jo meget få mennesker, der sådan kan steppe ind. Altså det snakkede du jo også med Sune Schmidt Nielsen om det her. Der har været en corner, der bare steppede ind. Du har haft en VK, men langt de fleste spillere får 5 minutter her, 5 minutter der, 25 minutter, hvis vi får en 3-0. De her spillere bliver jo kastet for løverne. Jeg synes jo, det er et problem, der kommer fra et elendigt transfervindue. Men du har jo ret i, at det er jo ikke, når jeg siger gå hårdere til Torp, så mener jeg jo ikke at svine ham til eller kritisere ham som sådan. Men indsatsen, altså jeg savner jo en erkendelse af, at, altså jeg vil sige, han sagde jo, at det ikke var godt nok, men jeg synes, det er mildt sagt. Altså han sagde også, det ærgerede ham, at man ikke havde været mere offensiv. Jeg synes, altså det er, jeg synes, vi må stille højere krav til FC København, og det er selvfølgelig, så må han jo også pege derhen, hvor han synes, der skal peges ind. Ja, fordi der vil jeg så give dig helt ret i, at det her, noget af det, vi jo blev lovet af William Kvist, og især, måske ikke så meget Kvist, men især PC, det var jo også en ændret attitude. Det her ild i øjnene, altså, det kan jeg ikke, det kan jeg overhovedet ikke se, der er nogen spillere. Altså, der er også nogen, der nævner Lea er totalt usynlig i går. Altså, tidligere landsholdsspiller, come on for fanden, mand. Altså, ild i øjnene og den der ændrede attitude, det kan man jo godt have, selvom man er et dårligt fodboldhold. Altså, og det synes jeg svigter fuldstændigt. Jamen, jeg savner nemlig, at jeg kan se en voldsom motivation. Og vilje og gejst, og at man kommer med en energi. Altså, hvis man havde kunne klippe fra banen i Thessaloniki, og så hoppe direkte ind på Jysk Park, altså, der var jo en vildt fed energi, og en sejrsvilje, og man kæmpede jo som svin de sidste 30 minutter af den kamp dernede. Og det, noget af det ville jeg jo gerne have set overført til kampen i går. Det synes jeg simpelthen manglede. Og så synes jeg, der manglede en offensiv idérigdom og noget kreativt frem banen, og det synes jeg også godt, man kan forvente, altså selv af unge spillere, at de ikke får, altså kommer til skud på mål, et skud inden for rammen på 90 minutter. Altså, jeg vil sige, næsten lige meget hvor gammel du er og hvad niveau du spiller på osv., det var jo ikke fordi, vi ikke nærmede os feltet. Nej. Oliver skriver her, Oliver Sjøstrøm skriver, Silkeborgs bænk var stærkere end vores, og det er jo også, altså det er jo sådan, det er altid subjektivt, men det er jeg faktisk enig i, og det udstiller jo alt. Og det er, du siger med, at man ikke har et skud på mål, altså Lerager falder igennem. Jonas Vind får, nu bør vi ikke at afsløre for meget med man og match, han er altså den, der får den allerdårligste vurdering, altså en af de ringeste vurderinger, vi har set på en spiller i vores afstemning of man og match, fuldstændig usynlig. Altså, når ikke engang de der spillere kan gå ud og demonstrere den vildskab, og så bliver det fandme svært at tro på, ikke? Det må jeg... Jo, og så er der jo noget, vi slet ikke har nævnt endnu, at der er jo også en særlig grund til, at vi forventede at se noget i går, og det var den her matchbold. Ja. Altså den der gave, man havde fået fra æren inden kampen, i og med, at Midtjylland jo dummede sig, som vi har talt så meget om, at vi ved, de kommer til at gøre. De kommer til at sætte point til,
Og når vi snakker sådan om dem, så er det jo fordi, dem forventer vi jo rent faktisk af, at de vinder rigtig, rigtig mange kampe. Så vi betragter det som, at de dummer sig, når de sætter point til eller taber til AGF. Og det ved vi, at de vil gøre. Men hvis vi ikke griber bolden der, så er det jo fuldstændig lige meget, om de gør det. Og det vidste man, og Jes Torup sagde også efter kampen, han forventede jo, at han fornemmede også en eller anden stemning omkring det der. Ja. At man havde fået den der lille matchbold, ikke? Så altså, man skulle sådan set bare plaffe en enkelt mål i bold i kassen i går, fordi Kamil Grabar gjorde det jo heldigvis rigtig fint de gange. Silkeborg var farlig, det var jo ikke, fordi det var et bombardement, men han havde da lidt at lave. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal gå til kampens... Lad os lige vente med det. Der er lige nogle kommentarer. Faktisk så melder min fætter ind. Det er meget sjovt, at han er med. Jakob hedder ikke det samme som mig til efternavn. Derfor er vi i familie alligevel. Man kan måske se på hans hårpragt, at vi er tæt forbundet. Han skriver, lorte kunststofbane. Det er jo noget, du og jeg snakkede om tidligere, David. Og vi har det jo begge to sådan her. Altså, en kunststofbane, det kan man jo bare gå ud og træne på. Tennisspillere spiller jo på græs og på... grus og på rød ler og alt muligt, det skal man jo kunne. Og en kunststofbane må sgu da være til fordel for os. Altså, er det ikke os, der har teknikkerne og kan det polerede spil? Altså, det synes jeg i hvert fald er en lam undskyldning, og jeg gætter altså, på, at du er... Jamen, jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at det er selvfølgelig den største fordel for dem, som er vant til at spille på det altid, i hvert fald på hjemmebane. Omvendt, så må man sige, der er jo ingen overraskelser i den bane. Nej, altså, den er jo ikke hverken hård eller bolden kører i de linjer, den kører eller, i. Nej. Altså, hurtigt spil på jorden, det skulle man jo tro var vores, var noget, vi også ville. Så Ståle Solbakken har jo med tiden været sindssygt meget efter det. Jeg hørte det faktisk ikke nævnt overhovedet som et tema i går, fordi der er jo ingen overraskelser i det. Man kommer til noget, man ved fuldstændig, hvad er, man kan øve det. Ståle Solbakken gjorde det inden farvekampene nogle dage, særligt hvis de havde sådan pointmæssig betydning tæt på tabellen osv., at så trænede de 3-4 dage på kunst inden, og det kan man jo bare gøre, så altså, man vidste fuldstændig, hvad man kom til, man vidste, det havde regnet hele dagen, og man vidste, den ville blive vandet inden kampstart, så altså, ingen overraskelser der. Martin Nielsen spørger, og den sender jeg videre til dig, Møller, og det er jo altid dejligt nemt. Han spørger, hvad med den Sunday Talk med PC, I har snakket om? Sker der noget der? Jamen altså, jeg har faktisk talt med PC i dag og prøvet at få en dato af. Vi arbejder lige nu, jeg ved ikke, om det er farligt at begynde at nævne datoer, men vi arbejder faktisk på den 2. december. Jeg kan ikke huske, om det er en tirsdag eller sådan noget. Vi ved godt, at december er svær, men altså, ellers så bliver det... Den kommer der kommer jo europæiske kampe og så videre, så det kunne simpelthen ikke blive her i november. Jeg skal også ud og rejse en lille smule, så den kommer, og jeg hører sådan set også en villighed til at fortælle lidt ting om lidt af teknikken bag, altså nu har der jo været nogle transferhistorier fremme i dag omkring Darami og sådan noget, hvor han siger til mig, altså man skulle vide, hvordan det foregår, så siger jamen, så fortæl for fanden, altså. Det er de jo ikke så glade for, så det håber vi, at vi også kan få lidt af den slags ud af PC ved den her sang, så det skal nok blive rigtig, rigtig spændende. Hvad er det nu? Nu snakker jeg lige lidt med mig selv, fordi der er kommet noget, som jeg tager som udfordring. Det er Lars Jørgensen, der skriver, nu tager jeg lige det hele med. 13 er Pelle altid holder hånden over Torup og ikke ser noget galt med Torup og mest skriger på PC. Vågn nu op, Pelle, mand. Okay, det der er galt findes kun på trænerbænken hos Torup. Og jeg vil da gerne sige, at det er ikke fordi, jeg frikender Torup fuldstændig. Og noget af det, som du snakkede om før, David, med at mangle noget kreativitet og noget ting ud af boksen, der kunne jeg da godt savne, at man sagde, okay, sådan som det ser ud lige nu, så skal vi ikke stille op med 200 teenager. Det går simpelthen ikke. Så må vi lave en anden opstilling. Så må vi spille mere simpelt. Så må vi satse på, måske den eneste teenager, vi har på banen, er Højlund, sammen med Vind, og så må vi spille med lange bolde. Man kunne vel også ringe til Kent Nielsen og spørge, om han var med på at spille 7-7, for eksempel? Ja, for eksempel. Men jeg synes jo bare, Lars, må jeg sige, at jeg skal nok være efter Torup. Det har jeg lovet, og det skal også nok være, når han har et ordentligt materiale. Jeg synes bare, at det er svært at bedømme ham på det materiale, han står med. Så kan man sige, at det er sgu din egen skyld, Torup. Så skulle du have presset på mere over for ledelsen, for at få de spillere osv. Men jeg synes faktisk, når du ser på den trup, han stiller op med i går, så ved jeg ikke, hvilken træner, der kunne have fået et rigtig godt resultat ud af det. Det må jeg desværre bare sige. Så det er simpelthen derfor, jeg skal nok være der med kniven, så snart at jeg synes, der er grund til det. Vi skal altså også huske, som vi også, det var også et tema i Grækenland for eksempel, at det er altså et FCK-hold uden
holdets måske to bedste, måske Superligaens to bedste spillere, ikke? Så altså, han, Thorup er presset, det er jeg da helt opmærksom på. Og jeg vil også gerne gentage, når jeg siger, hvad efter Thorup, så er det selvfølgelig inden for de præmisser, som man kan forvente. Altså man kan godt forvente noget kreativitet fremadrettet, selvom man har skader og spiller med nogle unge spillere. Og der er altså også en del, altså det er jo, der er jo, nu er der landsholdspause lige om lidt, ikke? Det er altså, der er vel 6-7 landsholdsspillere på det der hold, 7-8 måske, og nogen, der har været meget, meget tæt på landsholdet inden for det sidste års tid. Så altså, det er jo ikke fuldstændig uæftende, de spillere, de gavede kræfter. Jesper Meyer skriver også her, materiale, se lige hvad Silkeborg har fået ud af deres. Der er jo bare den store forskel, at vi er nødt til at komme med noget andet som FC København. Vi er dem alle vil slå, og det er også derfor, vi... nu gør jeg i gamle dage, kørte med et budget, der var dobbelt så stort, eller mere end dobbelt så stort som de andre. Fordi vi var nødt til, fodbold er en marginalsport, det er jo ikke ishockey eller håndbold, hvor man, hvis man er bedst, så vinder man rigtig mange kampe. Det er simpelthen de små marginaler, der afgør det. Derfor er man nødt til at være så meget bedre end de andre, især når man er det hold, som alle vil slå. Og så vil jeg også sige, der er jo andre, der har problemer med Silkeborg. De ligger trods alt fire i tabellen, eller noget den retning, ikke? Det kan vi jo lige, femmer, tror jeg, de lå i går. Ja. Nå, vi skal til nogle påstande, som jeg har taget med, Møller. Vil du se noget stilling, inden vi går til det, så vi bare lige kan snakke om det, for det synes jeg faktisk er spændende. Ja, lad os bare kigge på det. Stillingen kommer her, så kan vi også få opklaret, at Silkeborg ligger nummer 6, og de er overhalet af Brøndby. Altså 5 point op til Midtjylland, det er da en forbedring i forhold til, hvordan det så i går, inden kampene startede. Det var der heldigvis ikke nogen, der nævnte i går i Mixzone. Der var heldigvis skuffelse over det, men ja, der er 5 point op nu her ved landsholdspausen. Og så har jeg et lille, det er sådan altid sjovt at lave quizzer, når folk ikke er forberedt, ikke? Så kan det jo blive alle mulige svar til højre og venstre. Men Møller, på et formbarometer, de sidste 6 kampe, hvor ligger FCK på fra 1 til 12 i Superligaen? Hvordan er vores form? Jamen, jeg har jo postet i dag på Twitter en opgørelse over de sidste 5 kampe, så jeg er jo håbløst bevidst om, at vi har skrabet 6 point sammen på 5 kampe. Ja. Og før det lå der en sejr, og det vil sige 9 point på 6 kampe. Ja. Og det er vel det er et snit på 1,5. Ja. Og der ligger vi vel der ligger vi en blød nuga nummer 5 eller sådan noget. Nej, det er Møller, det er jo fuldstændig, man skulle tro, du havde snydt jo, fordi vi ligger lige præcis nummer 5. Du har ret, der er blevet spillet de her 6 kampe, det er 9 point, det er et snit på 1,5. Det, der er mere foruroligende, er jo, at BIF har altså et snit på 2,67 i de seneste 6 kampe. Altså 5 sejre en uafgjort, blandt andet en sejr over os, og gør det bedre end Midtjylland. Altså de kommer jo, jeg ved ikke om de kommer ræsende, men altså, de fik jo en virkelig dårlig start nu. De er altså 5 point fra os. Jeg siger ikke, at de henter os inden vinterpausen, men hvor er det dog irriterende. Vi var jo nogen, der drømte om, at de ikke skulle med i slutspillet, men det kommer de da i hvert fald. Altså, der er jo en frustrerende ting ved det, vi så i går. Altså Midtjylland sætter 3 point til, vi sætter 2 point til, og det vil sige, at vi ser jo et billede, hvor vi jo kan risikere, at guldet igen er billigt til salg, og der kommer nogen, jeg nævner ikke nogen specifikt, men at der kommer nogen fra baghjul og overhaler både FCM. Hvis FCM bliver ved med at tabe, og vi bliver ved med at sætte point til, så er guldet jo billigt til salg, og det er en tanke, jeg slet ikke kan holde ud. Det vil være fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg tænker også, at på et eller andet tidspunkt, så kunne Brøndby måske også godt finde på at bryde med den strategi, de har, og faktisk begynde at investere i holdet. Det vil jo ikke være rart, hvis de går ud til i vinterpausen her og forstærker sig yderligere. Det vil være rigtig, rigtig irriterende. Nå, Møller, der kommer nogle påstande nu. Og du får ikke lov at fortælle om Man of the Match, fordi der er lidt af en af påstandene, der hører med i det lille setup. Så påstand nummer 1, den kommer simpelthen her. Kampen mod Silkeborg var ikke FCK værdigt? Nej, det var den ikke. Påstand nummer 2, Grabara fik svaret på kritikken med en god kamp? Ja. Påstand nummer 3, du er træt af at høre de samme undskyldninger på snart 3. år? Ja. Påstand nummer 4, 5 point ned til FCM og videre i Europa Conference League er godkendt ved vinterpausen? Nej. Påstand nummer 5, der skal hentes mindst 7 spillere i vinduet, hvis vi skal tilbage i guldkampen?
Det tror jeg måske du ikke. Du må sige ja eller nej. Nej. Godt. Møller, det, den sidste påstand, den sad jeg og skruede på, om det skulle være 5 eller 6 eller 7, men jeg er jo, jeg sagde jo i en tidligere udsendelse, at jeg jo faktisk synes, at vi skulle hente et helt nyt hold. Ikke at der ikke er nogen af dem, der er der nu, der kan bruges, men der mangler også nogle reserver på ret væsentlige poster. Ved du hvad, du får altså, lige... ja? Inklusiv de unge, så hiver vi jo 13 eller 14 op i sidste vindue, og det vil sige... Altså to offensiver, to kanter, og så måske lidt erstatning hister her. Det er 5 stykker eller sådan noget, tror jeg. Ja, og men det får du lov at uddybe lige om lidt. Det er altså alt teknik svigter i dag. Nu er der sort skærm igen, ved du hvad, Møller? Jamen, heldigvis. Er det ikke bare lyset, der er gået, eller hvad? Nej, det er ikke lyset, der er gået. Nej, hvis det bare var det, som man slap for at se på mig. Det er simpelthen alle vores små videobider, der er røget sig en tur. Jeg har ryddet lidt for grundigt op på iPad'en, kan man sige, og gjort plads til ting. Så sådan er det. Nå, nu skal du høre. Kampen mod Silkeborg var ikke FCK værdigt. Det giver du mig ret i. Det var det ikke. Ja, det giver jeg dig ret i. Jeg var faktisk lige ved at skrive det efter kampen. Jeg står jo der, når det er sådan et øvre resultat, og overvejer, hvad skal jeg lige tage et hurtigt billede af et par spillere, der ligger sig ned på banen, og så skriver jeg et eller andet, som er altså rent umiddelbart det, der kommer ud af mig. Mm. Og der har vi jo, kan man sige, det som vi er hovedet på sømmet. Vi er jo fans, der laver fodboldmedier. Om vi så er et fodboldmedie lavet af fans, eller vi er et fanmedie, det har vi jo også internt diskuteret en del, men det er jo, vi holder ikke på følelserne, altså, det er, det var øv, og jeg synes virkelig ikke, det var FCK værdigt, det synes jeg ikke, og jeg vil sige, der var også noget bemærkelsesværdigt, fordi jeg har det en lille smule stramt med, efter sådan en præstation, eller det der værre, de fans, som står og klapper, jeg kan godt lide, at man støtter og vil løfte holdet, men at ligefrem stå og klappe af sådan en præstation, og der skete altså det, at der meget hurtigt i går blev sunget, det er kun sejren, der tæller, og det betød, at spillerne ret hurtigt efter, de havde været henne i nærheden af tribunen, drejede omkring og gik væk, fordi de vidste godt, at det var ikke nogen stor kærlighedshyldest seance, der skulle foregå der. Nej. Kan man godt tabe, eller kan man godt tabe et point til Silkeborg og stadig lave en indsats, der er FCK værd, eller ikke tabe, nu spiller vi uafgjort, men altså jeg mener bare, er det pointene i sig selv, der gør, at det ikke er værdigt, eller? Ej, jeg synes, det var det, vi så. Altså et skud på mål, det er jo, altså det er bare for sløjt. Det er jo, det er jo simpelthen så skidt offensivt. Og så er det jo altså der, hvor vi... Nu er der jo rigtig mange muligheder for at sidde og stykke kludetæpper sammen, hvis det her mesterskab, det glipper. Men altså, vi kan jo sige, at vi har sat 4 point til mod en oprykker fra Silkeborg. 2 hjemme og 2 ude. Og det vil sige, at vi vil være 1 point fra Midtjylland, hvis vi alt andet lige den her sæson, alt det andet møg, vi har set, hvis vi bare havde vundet 2 kampe over Silkeborg, så ville vi være 1 point fra Midtjylland nu. Mm. Så altså, det siger også noget om... hvor sindssygt vigtigt det der kamp er, og altså, jeg vil sige, en oprykker skal vi vinde over, men det var også måden, det skete på. Ja, super. Møller, du får en påstand mere her. Bum, den kommer på der. Grabar fik svaret på kritikken med en god kamp. Jeg mener jo både, at han får svaret på den kritik, der har været af ham, men også på, at Kalle egentlig står nogle gode kampe og ligesom får markeret, ja, det er fint, men der er en grund til, det mig, der er første målmand, og han har da i hvert fald, som jeg ser det, 2 rigtig gode redninger i kampen i går. Jeg synes stadig, at hans spil med fødderne mangler lidt, men ellers så er det vel et godt svar, han får givet der. Ja, altså man kan sige, det ville i hvert fald have været rigtig skidt for ham, hvis han havde gået ud og leveret en møgpræstation. Og han leverede altså clean sheet nummer 7 i går i 14 kampe. Det er altså ret udmærket, og han har nogle fine redninger. Han har også, altså så vidt jeg lige husker, så har han ikke nogen af de der udspark helt på månen. Jeg synes faktisk, han har nogle rigtig fine udspark eller igangsætninger i løbet af kampen. Så jeg synes, han får svaret fint på kritikken. Mm. Absolut. Og så skal vi også lige snakke man of the match. Som jo er en lidt mærkelig kritik, bortset fra det, fordi det er jo ikke en kritik af Grabara, ikke som jeg hørte den, jo, måske noget spil med fødderne, men det er jo lige så meget en kritik af, at det ikke er Kalle, der står. Altså, at man set vil have, at man synes, Kalle har spillet sig på mere end at Grabara har spillet sig af.
Grabar er jo også ude med en lidt en svater mod FCK's fans, hvor han siger noget i retning af, og nu citerer jeg sådan frit fra leveren, at prøv, I bør ikke at elske mig, det er fint nok, jeg har været den mest elskede mand i en fodboldklub, det var jeg i AGF, så det har jeg prøvet, det tager jeg stille og roligt, men I må i det mindste respektere, når jeg laver nogle gode præstationer og vise mig den respekt. Det har jeg ikke oplevet, at man ikke har gjort, så det må stå for hans egen regning, men det er der sådan set enig med ham i. Han bemærker for eksempel, at der bliver sunget på Kalle inden kampen, ja. Og sådan noget, ikke? Og han står, det er faktisk lidt rørende i går i mixzone. Han har den der lidt, altså han er 22 år, ikke? Står foran Superliga-pressen og har den der sådan lidt sarkastiske facon, men man kan jo se, at det er jo en spiller, selvfølgelig går det ham på, at folk hellere vil have en anden keeper, og ikke, altså jeg tror, han synes, han er kommet ind og har gjort det rigtig godt. Ja. Altså vi skal lige huske, at sidste sæson, der yndede vi at sige, at alle kunne score mod FCK. Det var jo ikke Kalles skyld, men nu har vi altså 7 clean sheets på 14 kampe, eller er det 15? Ja. Og 15 det kampe. Må sige at være ret fint. Altså, så alle kan ikke score på FCK. Det kan de hver anden gang efter. Så det er kun hver anden gang, jeg kan trille ned på tankstationen og finde 11 mand. Nå, men vi skal videre til så at snakke man of the match om et sekund. Sådan der, så fik vi lige den med. Man of the match blev jo altså Kamil Grabara, og han kommer på her. 4,3 får han i score, og det er altså en ret høj score for en kamp, hvor vi spiller uafgjort, vil jeg sige, især mod en oprykker. Det plejer at kunne ses på karaktererne. Og så ser man jo også, at næste mand, Dix, er helt nede på 3. Altså resten af holdet bliver jo rent faktisk savet midt over i de her. Der er nogle, altså Jonas Vind, som jeg nævnte før, er jo virkelig, virkelig lav. Så han er den eneste på det hold, der udmærker sig. Og set på det her, så kan han vel ikke brokse over, at han ikke får fansenes respekt, fordi det er vel det, han det får er, her. Det er faktisk fansenes anerkendelse, og du kunne ikke lide det billede fra Mixzone, jeg havde lagt på. Nej, jeg synes, vi kunne finde et bedre billede. Det og bare, du tror også, jeg ændrede kommaerne til punktum, og sådan er jeg. Der er vi ikke helt enige. Ja, det kan vi slås om. Nej, men jeg vil sige, med den der, og vi har set det før i øvrigt, altså Dix og Stage og Grabar, og hvem var det så den sidste var? Jeg tror det var VK, han er jo, det er jo også ja, lidt VK, en popularitetskonkurrence nogle gange med hvem jo. Folk godt kan lide, det skal men vi også huske. Men stadigvæk, så mindes jeg alle dem, der sagde, at vi skal ikke være AGF 2, hvis vi ikke havde haft de tre spillere der i går, ikke? Eller i andre kampe. Ja. Men ja, flot og Grabar, og jeg vil sige, jeg glæder mig faktisk lidt til, vi ynder at lægge grafikken op, også på vores Facebook og Insta, ja. Og jeg håber da, at han ser, at han faktisk bliver anerkendt for sin præstation. De her afstemninger har selvfølgelig lidt et skær af popularitetskonkurrence, men jeg synes også, de plejer at være sådan rimelig nøgterne faktisk i forhold til sådan en præstation og hvem folk anerkender. Hvad siger du til, og nu citerer jeg så fuldstændig, fordi jeg ikke vil fejlcitere ham for den her. Altså han får sagt i Mixzone i går, og nu kigger jeg lige ned på mine papirer her, som i det her tilfælde er en MacBook. Han siger fair play til dem, men på den anden side er det et slag i hovedet, fordi FC Midtjylland tabte point. Hvis ikke nu, så aldrig. Altså er det her en resignation af det her Grabar, der står og siger, vi kan ikke vinde det her mesterskab, når vi ikke kan vinde den her? Nej, altså det er lidt, og jeg står faktisk lidt og skæler til, om det er det kamera, der sidder på, tror jeg, jeg har brugt som båndoptag i går, fordi det kunne have været meget sjovt lige at afspille lidt af det. Ja. Det er meget hans facon, han har sådan en meget speciel facon på, altså jo som en mand, som jo ikke har engelsk som første sprog, og det er jo meget karakteristisk, at nogle af de spillere, som ikke er så super komfortable på engelsk, jeg tror nok, han synes, han taler ret fint engelsk, det gør han sådan set også, men de taler sådan lidt kort, og det bliver sådan lidt, if not now, when, det bliver sådan lidt, man, jeg står også og snakker sådan lidt, præcis, ikke? Og så svarer man selv sådan lidt tilbage, do you feel they don't love you, og sådan noget, ikke? Ja, det bliver sådan lidt, jeg synes ikke, det er på den måde, men der er da en ærgelse i det, og samtidig så vil han jo ikke skyde på angriberne, fordi jeg prøvede sådan set at sige til ham, jamen defensivt fungerede det vel meget godt, så det var i den anden ende, det ikke fungerede, eller hvad, det har han ikke lyst til at stå og skyde efter. Så, men han var da irriteret over det, og han siger jo også forventeligt måske, at det der clean sheet kan han ikke bruge til så meget, når det ikke giver point.
Jeg har en lille sjov historie med hensyn til det der med at tale engelsk, fordi, og jeg har måske fortalt den før, men jeg ynder at fortælle historier jo. På et tidspunkt var jeg ude og interviewe Jesse Joronen og havde min datter med, og hun snakkede så med ham bagefter og siger så til ham, jeg synes virkelig, du taler godt engelsk, altså virkelig godt engelsk. Og så sagde han sådan lidt, jeg har boet i England i 10 år. Nå for fanden, altså han kom jo til Fulham som helt ung, det var godt, ja. Hvad det ikke var 10 år, han havde boet der, men i hvert fald boet der længe, så der er jo nogle af dem, der er ret gode, og han har jo trods alt trænet med, jeg vil ikke sige spillet for, men trænet med Liverpool i en, i en del år derover, så han er da en af dem, der er bedre. Han taler fint engelsk, han har et fint ordforråd og sådan noget, Camille. Ja, præcis. Nå, men vi skal videre med en påstand mere, Møller. Godt. Du er træt af at høre på de samme undskyldninger på snart tredje år. Altså, jeg bemærker jo det med, jeg forstår ikke, hvorfor Bøjland ikke siger, jeg gider ikke at sige noget. Fordi nu har vi hørt, ja, vi skal samles i en rundkreds, vi skal kigge os selv i spejlet, vi skal mande os op, vi skal tage spaden i den anden hånd, vi skal tage grydeskeen op i, jeg ved ikke hvad, osv. Altså, det er jo bare ikke sket, altså. Jamen, jeg tror næsten også, at hvis Bøjle var kommet i mixzone i går, det gjorde han ikke, han var kun på tv, så ville han have sagt, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, fordi, Det bliver jo meget den samme sang. Det er jo den der, det er jo en ufuldstændig, når vi står der og snakker, der er ingen, der ved, hvordan den her sæson ender, og derfor så kan man jo antage og påstå alt muligt. Og investorerne og trænerne og sportsdirektørerne og alt muligt kan jo godt påstå, at vi bliver mestre nu her, hvor vi er næsten halvvejs i sæsonen. Det kan vi jo ikke modsige, men vi kan bare se, at det ligner noget, vi har set sidste år og forrige år. Det, der er vi helt enige. Du får en påstand mere her, Møller, og den var jeg lidt overrasket over dit svar på her. 5 point ned til FCM og videre i Europa Conference League er godkendt ved vinterpausen. Det er jo sådan, det ser ud nu, hvis vi kan vinde vores 2 sidste kampe, og Midtjylland gør det samme. Det siger du, det er ikke godkendt. Hvor skal vi hen for, at det her det er en godkendt sæson? Eller halvsæson, undskyld. I går burde vi have taget 3 point på Midtjylland, og jeg tror, at jeg har sagt før, at jeg ville tættere på dem. Altså, de har også et svært program, det fik vi også at se i går, og jeg vil gerne have, at vi haler mere ind på dem. Altså, jeg vil gerne have 3 point. Vi skal lige huske, at ved vinterpausen, der er der spillet halvdelen, tror jeg, lige godt halvdelen. Ikke? Der er nok spillet 17 kampe. Undskyld, op til. Jeg har skrevet ned til op til. Tak, Carsten, der var også en, der skrev det før. Det er selvfølgelig op til FC Midtjylland. Det er klart. Ja. Sorry. Det var ønsketænkning. Men altså, ved vinterpausen er der spillet halvdelen, og hvis vi er 5 point bagud der, så er der jo ikke noget, der tilsiger. Igen, hvis vi finder kurverne frem og siger, hvem har opad og nedadgående kurver, så er der ikke noget, der tilsiger, at vi pludselig bliver markant bedre end dem i anden halvdel. Vi skal jo så tæt på dem som overhovedet muligt. Ja. Så jeg vil tættere på dem. Du vil tættere på dem. Vi kan lige prøve at kigge på det, som jeg har kaldt super matchup, som kommer her. Altså, de 2 første kampe blev overstået i går. Vi spiller uafgjort mod Silkeborg. De taber til AGF. Så har de Brøndby hjemme på Ulve Arenaen, eller hvad fuck de kalder det. Og vi har AGF, som jo kommer med nyoptanket selvtillid. Det må vi da håbe, at det bliver en sejr til os og et nederlag til dem. Og så har jeg sådan lidt... De kan simpelthen ikke tabe til Vejle. Det kan ikke lade sig gøre. Der er i hvert fald 3 point der. Så vi er jo pisket til, hvis vi skal det, som du siger, så skal vi jo slå både AGF og OB og håbe på, at Brøndby kan slå dem. Og det er jo så også, altså håber man virkelig på, altså der er jeg jo fuldstændig stålsat. Jeg håber ikke på, at Brøndby slår dem. Det må jeg bare sige. Nej, der er jo flere aspekter. Det, for det første ønsker vi ikke Brøndby sejre på noget som helst tidspunkt. For det andet, så kommer de jo også tættere på. Altså det er jo, så hvis de skal have point, så skal vi jo i særdeleshed også have point for at holde den der afstand på hvad? 4 point, var det sådan der nu? 5 point er det nu. Ja, okay. Det var 6, nu er det 5. Nej, jeg mener til Brøndby. Nå, ja, det er 4 point ned til Brøndby, så vidt jeg husker. Ja. Det er rigtigt. Så altså, hvis vi spiller uafgjort en kamp, og de vinder, så er det jo puha, ikke? Så kommer de meget tæt på lige pludselig. Så er det puha. Yes, nu skal du se her, Møller. Der kommer simpelthen en påstand mere her. Bups, vi smider den på der. Shups. Der skal hentes mindst 7 spillere i transfervinduet, hvis vi skal tilbage i guldkampen. Der væver du lidt. Hvor mange spillere skal vi hente, Møller, før vi er tilbage? Var det ikke sådan her, siger jeg ståagtigt? 4-5 spillere. 2 angriber, 2 kanter, og så måske en...
Jeg ved sgu ikke. Jeg, altså, midtbanen er jo ramt, og jeg er jo romantiker og kæmpe Seca-fan og så videre, så jeg håber selvfølgelig, at han kommer tilbage, og vi ikke skal erstatte ham som sådan permanent. Men så en midterforsvarer eller en eller en eller ja nej jeg ved sgu ikke en bak eller en ja, og så to kanter og to angriber, et eller andet, altså fem ja. Spillere ja. Og jeg vil sige, jeg tror også jeg hører forlydende om, at det er den store tegnebog, der bliver fundet frem, faktisk. Så, men det er jo så en anden ting, Møller, fordi nu skal jeg lige se, om jeg kan finde det. Der var en, der skrev heroppe, bla bla, hvis jeg lige kan finde det her. Det er Valdemar Wood. Det er et fedt navn, Valdemar. Kunne være dejligt med en lejeaftale med Ajax. Med Darami kunne være fedt at få ham hjem, og så kan han også spille sig med til VM Magic, kan have dem. Altså, det tror jeg så ikke på. Men hvem fanden er det, der har en karriere og gerne vil videre og vinde noget med sit liv, der gider at spille i FC København? Altså, helt seriøst? Vi er jo mile vidt fra at være noget. Jeg ved, money talks, men så er der også det. Men altså, vi skal stadig huske, at FC København er jo tæt på europæisk fodbold, har været det historisk. Det glemmer europæisk man 3. division. Jo, men vi er også tæt på Europa League, og vi er ikke mile vidt fra Champions League, altså det kan ske, der er jo rigtig, rigtig gode klubber, vi har talt om det før, selv top 5 ligaen, som aldrig er i nærheden af Europa, så FC København er et hold, man gerne vil til at ud og spille noget i Europa, og tjene fint og bo i en fed by, så jeg tror stadig, at FC København er en attraktiv klub. Jeg vil sige, at der er mange, der nævner både Skov, som jo desværre er blevet skadet og ude i en del måneder med en lårskade nu, spiller mere eller mindre fast i Hoffenheim. Der er også nogen, der nævner Skov Olsen fra Bologna, der bliver nævnt, hvad hedder det, Jakob Brun og sådan noget. De der spillere er i min bog, de der spillere, som vi kunne hente før, der sådan er i periferien omkring det danske landshold, det kan vi glemme alt om. De har meget bedre muligheder, både sportsligt og økonomisk osv. Det er fuldstændig out of scope. Ja, hvis vi kunne tilbyde dem, du kan spille Champions League næste år, du bliver dansk mester, du er også med i pokalen, det hele kører, du kommer til at spille sammen med andre fede spillere, for eksempel bum bum bum. Men altså, prøv, du kommer til at spille sammen med Jonas Vind og Lukas Lerager. Ja tak, det skal jeg da ikke bede om. Ja, det tror jeg sådan set gerne, de vil, men jeg tror ikke, de har lyst til at spille Superliga i stedet for at spille Serie A, eller spille Premier League, eller spille, hvad hedder det, dernede i Tyskland, Bundesliga, og så frem for alt det europæiske. Altså, vi glemmer lidt, når vi håber på de der bankende hjerter for København og FC København, at det er altså nogle vilde ting, de kan opleve ude omkring i Europa. Og jeg synes, vi så det ret fint med Sanka, som simpelthen bare ikke havde motivationen til Silkeborg i regnvejr søndag aften klokken 20. Ikke? Altså, de vil noget andet, og det kan jeg sådan set godt forstå. Jeg har sagtens forstå. Altså, når man kigger på Sanka nu, han er mere eller mindre fastmand i Premier League. Han skal spille på Emirates mod Arsenal. Han møder, han står over for Salah fra Liverpool og sådan noget. Det er lidt sjovere, end at stå over for den bedste offensivspiller i Superligaen, der hedder Sebastian Jørgensen, og som er 20 år gammel og spiller i Silkeborg, ikke? Og har en støvlesponsor, og det. Altså, det kan jeg da sagtens forstå. Og så i øvrigt ikke vinde. Og så i øvrigt ikke vinde, nej. Møller, jeg tror, det var nok for påstandene. Der er bare lige én ting, vi lige skal vende heroppe. Og jeg skal lige se, om jeg kan finde den her, fordi det er Jaco da Silva, der er inde med en her. Jeres had til BIF er større end kærligheden til FCK? Spørgsmålstegn. Vi har jo vendt det før. Jeg ved ikke, om du vil give din version af, altså, fordi vi to er også forskellige, vi er jo ikke altid enige, men du kan prøve at give din version af på den påstand der. Jo, men for mig er det fuldstændig indgroet i mit, faktisk i min kærlighed til FC København og min opvækst med FC København helt fra starten. Altså, jeg har jo fortalt før, at en af de kampe, jeg husker allerbedst, det var, da vi vandt mesterskabet på Brøndby Stadion i 93, og efterfølgende blev overfaldet på Brøndby Stadion, og der stod en anden idiot og prøvede at tænde ild til mit tørklæde. Det kunne han selvfølgelig ikke finde ud af. Altså, legendarisk. Ild, altså det kan jo være en svær størrelse. Jeg siger ikke noget om, hvad der var sket med den gas, der var i den lighter der. Det siger vi ikke noget om. Nej, siger vi ikke noget om. Men og derudover den rivalisering, der var tidligere, og det er sjovt, fordi en spiller som Mio og også Højer, de altså
de kan jo berette om det der had, der var dengang, virkelig også spillerne imellem til Brøndby, og jeg har jo FCK meget, meget, meget tæt på mit hjerte, det tror jeg ikke, der er nogen, der er i tvivl om, men jeg kan sandt for dyden heller ikke lide Brøndby. Men selvfølgelig er min kærlighed til FCK højere end mit had til BIF, men det kommer lige bagefter. Men jeg tror, vi to er forskellige på det punkt, at lad os nu sige, at vi står i den her afgørende kamp, så vil jeg hellere have, at Brøndby taber, og vi bliver nummer to, end Brøndby vinder, og vi bliver nummer et. Jeg skal ikke bede om noget hjælp fra dem. Jeg skal ikke bede om, at de får nogen point. Jeg vil gerne have, de rykker ud. Jeg vil aldrig se dem mere. Der ved jeg ikke, om du er lige så... Det er jo ikke. Der er jeg ikke. Altså, et mesterskab til FC København rangerer altid højere. Altså, så kan jeg godt tåle, at de vinder, og kan drikke en, og befeste og fejre deres femteplads eller et eller andet. Det må de gerne. Mesterskaber tæller altid højst. Ja, der er vi jo uenige, og det skal der jo sørme også være masser af plads til. Men jeg vil sige, det er svært, hvis det er en indbyrdeskamp, ikke? Men så er den jo rimelig nem, kan man sige. Ja, jo. Jo, jeg skal lige trykke på noget. Sådan der, så er vi tilbage her. Den her satte jeg lige på, fordi I skal huske at like og trykke like på de ting, vi laver. Der er rigtig mange af jer, som følger os hele tiden, og det er vi super glade for, men som ikke liker os, så det betyder altså noget, når vi skal ud og have nogle støttekroner, nogen, der gider at sponsere os, så betyder det noget, at de kan se, at der rent faktisk er en stor interesse for det, vi render rundt og laver. Tidt, så er der faktisk flere kommentarer på en udsendelse, end der er likes på selve udsendelsen. Ja. Så hvis du sidder og kommenterer lige nu, så tryk også lige like på udsendelsen. På det opslag, som udsendelsen er. Præcis. Yes, Møller, vi skal lige snakke lidt betting fra i går, men inden vi gør det, så prøver jeg lige at trykke på den her knap. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i oktober måned? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds. Sådan der. Bum, du havde den med. Jeg havde den med. Jeg har stået og snydt lidt. Det er sådan lidt teknisk. Wow. Ja, det bliver ligesom med Mette Frederiksen. Det bliver lidt teknisk. Ingen kritik af det. Jeg skal slet ikke ind i det der, fordi det bliver en helt anden snak. Jeg har faktisk lagt det op i den cloud, der findes, og så downloadet det bagefter. Og sådan noget. Det er helt fantastisk. Men tak til Unibet, som sørger for, at vi kan lave alt det content, vi laver. De er vores videopartner, og det er vi rigtig glade for. Og når vi så fyrer deres små reklamebider af, så plejer vi at sige, at man skal tænke sig rigtig godt om, når man spiller. Det er voksenunderholdning for folk over 18, og man skal lade være at spille for mere, end man kan tåle og tabe. Mm. Og vi mener det. Shit, vi står forkert, mand. Tak, Nicolas. Det skal vi... så hopper jeg lige herover. Ja, nej, så går jeg herover. Nej, det virkede ikke. Ej, der kunne du godt lide. Det kan vi godt koordinere lidt bedre. Hvis jeg så kunne trykke på knapperne samtidig, ja, så ville det være fuldstændig... jeg gør lige sådan her 2 sekunder, så vi kan bytte om på os her. Bam, bam, sådan der. Så skete det lige med lidt smuttager. Møller, vi har jo den her bettingkonkurrence. I går spiller du på en FCK-sejr, jeg spiller på, vi skal vinde med 2 mål. Var det idioti, Møller? Hvorfor, altså, er det bare fordi, vi holder med FCK, og så synes vi skal spille på dem? Er det ikke? Altså, vi spiller jo aldrig på, at vi taber eller spiller uafgjort. Jeg har gjort den enkelt gang, og den gik så hjem. Hvorfor spiller vi altid på positive resultater til FCK? Jamen, altså dybest set, så er det jo fordi, jeg er, for mit vedkommende er det fordi, jeg er håbløs optimist. Jeg troede faktisk, vi ville vinde i går. Jeg spillede også privat på en FCK-sejr. Jeg spillede så en lille bit smule, som jeg sagde, også folk kunne gøre på en uafgjort, så jeg tror, jeg fik lidt af det i land. Men jeg troede på det. Jeg vil sige, din synes jeg var, det var ret kækt meldt ud af Jonas. Det var Jonas, der fandt dit bet i går. Det var jeg meget tilfreds med. Fordi det havde været katastrofalt, hvis du havde spillet uafgjort, som du gjorde jo i forrige kamp, tror jeg. Ja, præcis, det havde været katastrofalt. Eller sidste.
Ja. Der er nogen, der skriver her, Christian Braginski er inde med, I liker aldrig mine opslag. Jeg er 100% sikker på, at det er derfor, jeg ikke har en sponsor. Det kan sgu godt være, Christian. Og så er der en, der hedder Anders Dahl, ikke, som vi jo kender lidt, ikke, som er en sjov fyr. Men han har altså, jeg ved ikke, hvad det er, de får at drikke derovre eller spise, fordi der er noget galt med ham. Ikke? David Shelby Møller har hentet dig inden sæsonen over i jeres betting. Det kommer jo ikke til at ske. Altså, der er mange andre ting, Anders siger, som der ligger noget fornuft bagved, men det der, det virker fuldstændig frakoblet. Just lige prøve, wait and see. Ja, vi kan lige prøve at kigge på stillingen her, og så kan Anders så lige prøve at se, om han ikke skal revurdere. 1405 bananer står der på Møllers konto, 2263 på min. Jeg vil sige, når vi nu holder den der fest, så er det nok mig, der kommer til at give et par flasker, fordi jeg har lidt mønt på lommen. Møller, det er jo devastating, det der. Altså, det er jo, det er jo som det er at se... Jeg var jo til en lille arrangement inde hos Unibet for nogle uger siden, og sad der og spillede helt smart og kæk med alle de tricks, vi havde luret af, og så videre, ikke? Og så er det bare så sløjt siden. Lige siden, ikke? Vi må virkelig se at komme ind i kampen. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, altså, fordi samtidig så håber vi jo også, at FC København, de vinder nogle fodboldkampe, så hvis vi begynder at tage spil på uafgjort eller nederlag, det er jo virkelig, virkelig sløjt. Jeg tænker lidt, Møller, at det næste kamp mod AGF, der kan man godt spille på sådan noget plus 3,5 eller plus 4,5 kort i den kamp, fordi hvis vi ikke kommer ud der og har lyst til at give dem kniven, og jeg ved, at AGF kommer med den attitude, så ved jeg ikke, hvornår der skulle falde en masse. Ja, eller mål, det kan også godt blive målrigt, ikke? Ja, det kan også godt blive det kan også godt blive. Ej, det bliver virkelig, målrigt. Altså... Ja, Grabar Dicks stage mod AGF, det bliver spændende, det bliver spændende, ja. Det bliver virkelig, og det er jo der, hvor jeg har koordineret så fuldstændig fantastisk, så jeg kommer hjem fra New York der om tidligt om morgenen, søndag, og så er der AGF-kamp i parken, det bliver magisk. Ja, det bliver magisk. Jeg har også noget julefrokost, som vi skal til efter den sidste kamp mod Bratislava. Ja, vi har jo faktisk lovet noget julefrokost, det ved jeg, og noget fest. Hvad sker der med det, Pelle? Er det mig, der skal arrangere det, så skal der bare komme. Det ved jeg ikke. Vi må i gang, men det kan folk overhovedet i december? Det ved jeg ikke. Vi må lave verdens største doodle eller et eller andet. Kotjolava er ude mod AGF, får vi lige at vide af Kjeld. Ja, han fik jo som den eneste et gult kort i går. Det er jo også noget, hvor man er sådan lidt... Altså, sådan en kamp, så skal der da flæskes igennem. Altså, så kan det godt være, at vi rager en 3-4 gule kort til os. Men det er da også en måde at vise på, at vi er der, og vi vil det. Men det er jo selvfølgelig rigtig ærgerligt, at vi skal undvære. Der var en eller anden forleden dag, der fortalte mig, at han havde sådan en lille bettingfinte, han havde fundet for sig selv. Og det indbefattede blandt andet kort til begge lejre. Det var der så åbenbart ikke i går. Jo, Silkeborg fik også et gule kort. Okay, vi var bare, okay. Der var bare kun en fra os, der fik det. Ja, det, altså, jeg kan jo sådan set godt lide, at vi er et fair spillende hold, men man kunne godt forestille sig, at der blev gået lidt mere til den i sådan en kamp, ikke? Jo, det kunne man godt. Der er nogen, der spørger her, hvorfor er Kortjolava ude mod AGF? Jamen, det må være karantæne, jo. Ja, det må være karantæne. Nu skal men jeg lige kigge her. Det er så, fordi han lige har haft karantæne, og folk er i tvivl, men Jan Eliassen fra danskfodbold.com, som vi laver podcast sammen med, skrev forleden dag på Twitter, jamen, hvis man kender reglen, og kattallene, så er det ikke så mærkeligt. Og det er jo et eller andet med, det er jo sådan nogle trapper, og du kan godt aftjene en karantæne, og så have noget tilbage, og så får du et kort, og så er du i karantæne igen. Og jeg har lige været inde at tjekke på, og det, der kommer lige lidt reklame her, det er sitet superstats.dk, det bruger jeg rigtig meget sammen med det, der hedder nipserstat.dk, som kun er FCK. Superstats er hele Superligaen, og der står Kortjolava altså som i karantæne i runde 16. Der er ikke nogen AGF-spillere, der har karantæne til den kamp, desværre. Det er skidt. Der er en enkelt Midtjylland-spiller, Paolo Victor da Silva, har karantæne i deres kamp mod FCM, eller mod BIF, det ved jeg ikke, hvor meget. Men skulle vi ikke krydse fingrene nu for, at der er jo 2 uger til den kamp, at Rasmus Falk er tilbage? Altså, jeg ved ikke, om der bliver spillet reserve. Den må du lige sige igen, Møller, for det tror jeg, der er rigtig mange, der gerne vil høre. Hvad siger du om Rasmus Falk? Jamen, jeg siger bare, at vi er jo oppe på 5 uger nu, ud af de 4 til 6 uger i anden runde her, man har sagt. Jeg hørte i går noget med, at det er ikke bare en muskelskade, det er en sene i en muskel, der har været noget knas med eller noget. Og jeg vil sige, jeg ville tro, at det ikke var fuldstændig urealistisk, at han kunne spille
AGF-kampen. Jeg har ikke noget belæg for, at det bliver sådan, men jeg tror ikke, det er fuldstændig urealistisk. Der er jo trods alt 2 uger til, og hvis han kan træne og få lidt reserveliga, så kunne han måske godt. Men jeg ved faktisk ikke, hvordan han har responderet på, at han jo var ude at træne, ikke med, men altså træne udendørs her tidligere på, hvad bliver det, sidste uge. Så lad os se. Vi skal selvfølgelig nok følge med i, hvordan det går derude her i landsholdspausen. Jeg prøver lige at kigge på herinde, fordi nu skal vi bruge alle de her ting, vi kan. Så nu er jeg simpelthen på Nipserstad for at finde ud af, hvornår han sidst spillede en kamp. Og hans seneste kamp, det er altså mod Sivasspor, hvor vi vinder 5-0. Det er altså den 26. i 8. hans sidste i kamp. Det er ved at være rigtig, rigtig lang tid siden, at vi har set Rasmus Falk spille. Så det vil da være rart at få ham tilbage. Men vi har jo ikke hørt noget nu, og vi har jo ikke set ham rigtigt til træning. Så der må jo også være noget tid på at komme tilbage. Han har jo tilbage. Som sagt lige været lidt ude og træne. Jeg havde en melding på det på et tidspunkt her. Jeg tror, det var i starten af sidste uge, at han var ude og træne med fys. Og der estimerede jeg også i en af vores programmer, tror jeg, at der måske kunne gå godt og vel 2 uger. Og nu er der altså 2 uger i en landsholdspause, så vi må krydse fingre for det. Der er en del her, og det er ikke bare noget, jeg sådan plukker ud. Jeg har ikke noget horn i siden på ham, men Jaco da Silva ude her. Kalea er for permanent karantæne. Han bliver støttet også her af Martin Pallesen, og der var også nogle tidligere. Han er helt væk. Han ligner en form for, at det rager ham lidt. Der er også nogen, der skriver her, at han bare skal tilbage til Italien i en fart. Altså, Lea er vel overhovedet ikke det, som vi havde regnet med? Nej, han er måske ikke det, vi havde håbet, men jeg synes jo, vi må sige, at det er jo et hold, altså, som generelt. Altså, jeg synes jo, Lea har spillet med holdet. Altså, når vi har spillet godt, har han gjort det godt, og når vi ikke har leveret, så har han heller ikke leveret. Det synes jeg i går også er et meget godt eksempel på. Han er jo ikke, han er jo ikke den ringeste, men han... Han har da nogle aktioner, hvor man siger, kom nu, altså. Ja, jeg ved ikke. Jeg har ikke de der udfald mod enkeltspillere så meget i mig, men det var ikke smukt i går. Det er der ikke nogen tvivl. Nej, og man må da sige, altså han bliver hentet hjem fra Genoa, ikke? Præsenteret som tidligere landsholdsspiller, der skal landsholdskarrieren på køl igen, ikke? Han fik masser af spilletid i starten, så røg han ud af holdet, og nu har han ligesom fået chancen i Sækkers fravær. Den kan man sige, han har da ikke overbevist nogen om, at vi ikke skal ud og købe en ny Sækker. Det kan man vel godt sige, uden at være efter ham. Vi skal bare Sækker tilbage. Pronto. Ja, det bliver nok lidt sværere end som så. Tak, Pierre, for de pæne ord. Dem får du også lige af Møller, fordi du kan jo ikke læse med på skærmen, hvad der står. Pelle og David, jeres FC-formidling er uundværlig. Det lort, de laver på Flow af forældet. Hæft for de nye gamle medier. Forza stadionpulse til David. Det fik jeg ikke i går. Der var så lang kø, og jeg prøvede at tuske mig hen til en bagdør og lige på. Nej, det må jeg ikke. Så ingen stadionpølse til mig i går. Det var virkelig sløjt. Det er da irriterende. Pressen må da komme alle steder, eller hvad? Ja, jeg står og piller og skiller ned på mit papir for at se, om der er noget, vi har glemt. Du mente, vi lige skulle have lidt regnskabsteam med i dag. Jamen, jeg synes jo bare, at FC var ude og sige, at man nu opskrev forventningerne til året til et plus. Man bekræfter forventningerne. Man bekræfter forventningerne. Man holder fast i forventningerne. At de ligger på en plus 90-100 millioner. Og det er jo super fint. Og det, jeg bider mærke i, det er jo, at man regner med at komme ud med en omsætning på 1,1 milliard eller noget den retning. 1,15 til 1,2 milliarder. Ja. Så der er det jo en meget pæn overskudsgrad. Altså, og det er jo en virksomhed, der godt kan lave penge. Og så er det godt være, at man siger, at man slog. Nu kan jeg ikke engang huske, hvad man sagde, om det var 300 skæve i coronaperioden. Der skal 400 millioner. Der skal ikke meget til, før man kan tjene de penge ind igen i den her biks. Altså, der må være nogle penge at bruge. Der bliver tjent penge, så snart hjulene ruller, og der er nogen, der tager i LaLandia Pelle hele kuffer. Det gør jeg. Du skal holde dig for pølse i bagdøren, siger Jaco Silva. Det er bare venligt ment. Det er meget rart lige at få den med. I er fandme så skønne derude, det synes jeg altså. Det var faktisk sådan en bagdørspølse, jeg prøvede at gå efter. Det var en bagdørspølse. Det lykkedes så heller ikke. Nej. Men jeg tror også, vi er ved at være gennem. Jamen, jeg har jo noget med, Møller, fordi vi blev jo hidkaldt af en FCK-fan med et meget stort hjerte. Blødende, grædende hjerte. Da det stadig var sommer, sad vi i Nyhavn og snakkede om, hvad fileren er der galt med den her klub.
Og vi skrev en masse punkter ned, og det er noget, vi kommer til at behandle. Og nu kommer vi til at gøre det i vinterpausen, men vi kommer til at have lidt teasers med for det her, som vi kalder Vision Next Sunday. Det ser sådan her ud, lige hurtigt lavet. Så sådan ser det ud. Og det, vi kommer til at snakke om her, det er en masse forskellige ting, som vi mener, der skal kigges på. Og det er jo hele vejen rundt, og der er jo sikkert også nogle af tingene, der får et checkmark. Det er sådan set fint nok. Der er ikke noget, der skal forbedres der, men vi kommer til at gennemgå de her 14-15 punkter. Det er jo i FC København, du mener, ikke? Det er kun FC København. Jeg snakker kun om FC København, og ikke noget som helst andet. Der er intet andet, der rager mig end i hele verden. Mit arbejde, mine børn og FC København, det er et lidt trist liv, men sådan er det. Det er det eneste, der er. Og min kone, ja, præcis. Det er det, der betyder noget for mig. Men for at åbne det bal, så havde vi jo snakket om... om 10'eren, og det har vi snakket om mange gange, og vi, hver eneste gang vi to snakker om det, så må jeg jo sådan blive helt, jeg sukker og siger, Møller, det er meget romantisk det der, for du drømmer om, jamen kan vi ikke købe en bid af fælledpakken, og kan vi ikke det ene og det andet, og jamen på 10'eren kunne man også. Da vi havde Jes i mandagstrænerne, der sagde han jo direkte, vores træningsfaciliteter er under standard. Vi skal faktisk være glade for, og det her er ret vildt, vi skal være glade for, at de spillere vi signer, ikke har set anlægget, før de signer. Fordi så ville der være færre, der signede med FC København. Sådan er det. Og han beskrev, hvordan det var nede i Genk. Og nu så jeg, at Julemand havde været ude og rose det, som det hollandske fodboldforbund har lavet. Og jeg vil gerne lige prøve at vise, hvad det er, de har lavet. Bare så vi har... Igen, Julemand er jo rigtig glad for hollandsk fodbold. Jo, jo, men det kunne jo også være alle mulige andre. Altså nu, det kunne være Chelsea's anlæg, det kunne være alle mulige andre. Og vi ved jo, Midtjylland er i gang med at skulle bygge et anlæg ude i Ikast til... 800 millioner kroner. Hvis vi skal bygge noget i Københavnsområdet, så bliver det dyrere, bare fordi det er København. Plus, hvis det skal være, vi er enige om, eller det skal være dobbelt så fedt som jydernes. Altså, hvis vi skal være den bedste klub, ja, ja, i Skandinavien, så kigger vi jo på 250 millioner kroner, der skal findes et eller andet sted. Men jeg vil bare lige prøve, og for dem, der ikke kender tieren, så kan vi bare sige, det er en hvid bygning i tre etager, med en kælder og to etager over det, som huser et bootroom og lidt massage og mad og mødelokaler og sådan lidt forskelligt. Players lounge, som er lige så stor som det skur, jeg står i her, som jeg selv har bygget. Der kan lige klemme sin sofa ind. Altså, det er outdated. De har 2-3 baner til rådighed derude, og det er nedslidt oven i købet. Så når man lige ser det her, så kan man forstå, at hvor det er, man skal hen, hvis man skal være i toppen af europæisk fodbold. Geert van der Wolde weet genoeg van Hollandisch voetbal. Van de Nederland, middeltraps van de Gerritsvogt. Møller, det er fint. Udover ham med driblefyren her, ikke, så ser man altså et anlæg, som bliver brugt også til træningskamp eller træningscamps og sådan noget, som står til rådighed for hollandske talenter. Det der, bare det cykelrum, er jo lige så stort som hele styrketræningsrummet ude på tieren. Jeg ved ikke, hvor dig, Pelle, men det er sindssygt højt hos mig. Ja, jeg kan ikke lige skrue ned nu. Det skulle jeg have gjort før. Om lidt så kommer der sådan noget, hvor managersne kan være. Det er jo også noget af det, som Jes han siger, at de har jo slet ikke plads til som trænere at have deres egen rum. Det der var jo også noget, han kom med. Ja, om, ikke? Prøv at se her, ikke? Der er management-teamet der, ikke? Ja, og det her med, at spillerne har deres eget, præcis deres egne værelser, hvor de kan sove og hvile sig og trække sig tilbage.
Så det her, det er jo, hvordan det ser ud for det hollandske fodboldforbund, og så kan man sige, åh, jamen, de har også masser af penge. Nu kender jeg ikke lige økonomien i det hollandske fodboldforbund, men det plejer jo desværre ikke, eller det plejer ikke at være sådan, at det er forbundene, men klubberne, der vader i... Men jeg tror også, DBU har en pæn chat efter kvalifikationer og så videre på det seneste, ikke? Så det forlyder da, at DBU har okay pænt med penge. Ja. Men det, man kan sige, det er, at hvis vi skal bygge sådan et center her, eller noget, der ligner det her, så foregår det jo ikke i København, hverken ude på Frederiksberg eller i Fælledparken. Altså, så skal man få lov at købe noget af Amager, og som det ser ud med den politiske situation i borgerorganisationen efter det kommende valg, så bliver det nok ikke aktuelt at få lov at bygge noget som helst i den her by. Så vi skal jo til, nu siger jeg Frederiksværk, eller Køge, eller wherever, men man må også bare sige, Chelsea's anlæg ligger jo heller ikke i London. Milanello, som er Milans anlæg, ligger en time og kvarter uden for Milano. Det må bare være vilkårene. Altså, vi skal have bedre faciliteter. Jeg synes jo, det er en skrækkelig vision, men det kan jo godt være, at det er det, der skal til. Altså, at vi skal uden for byen. Ellers er der i hvert fald en anden mæcen, der skal træde til at købe en stor byggegrund et eller andet sted, hvor man kan bygge i fire etager. Benjamin Møller skriver her, at der er plads i Hareskoven til sådan et anlæg. Det er jo ikke, det er jo et skønt sted, så det ville da være fint. Ja. Det bliver dyrt for FCK. Ja, Preben, det gør det. Men hvis man gerne vil være de bedste, så koster det jo penge. Altså, det må man sige. Og vi kan jo ikke være bekendt at have et træningsanlæg, som vores træner siger er en hemsko, både for at kunne signe spillere, men også for udviklingen af de spillere, vi har, og integrationen med akademiet. Det er med svært. Så er der nogen, der skal ud og undsige ham i hvert fald og sige, at det har han ikke forstand på, det skal han jo ikke blande sig i. Men det tror jeg nu, at man ser jo på vores Sunday Talk, at det var adskillige procent det handlede om, og der er jo nok også en grund til, at Julemand beder om bedre forhold. Det betyder selvfølgelig. Det er der slet ingen tvivl om. Men ja, en af de ting, som ligger og venter, en investering, der skal foretages i FC København, som man har skubbet foran sig i en del år efterhånden. Og noget af det, som vi kommer til at tale om i vores Vision Next Sunday, det er måske lidt ambitiøst, at det skal være næste søndag, men det er det, vi har valgt at kalde vores lille projekt, som I kommer til at høre mere om løbende. Og jeg tror, vi kommer til at gøre det sådan, at vi laver sådan nogle små fanaftener, hvor vi snakker om det med nogle eksperter og nogle fans med til at give deres besøg med. Og det er alt fra økonomi til bestyrelse, til forretningsmodeller, til spillertrup, til træningsanlæg, til parken, til fanzone. Sagde jeg fans? Hvor kommer det? Jeg er da ikke Brøndby-fan eller Midtjylland. Fan Village har man... Fan Village er der også nogen, der sætter sur på, fordi vi er jo hovedstaden, vi er ikke en landsby. Nej, det er svært at finde et ord, der... Jeg vil sige, prøv at lige nu, ikke? Og vi skal snakke lidt mere om ord, fordi nu kommer jeg i time. Lige nu kan de jo kalde det, hvad de vil, for det findes jo ikke. Så jeg synes, de kan jo kalde det... Må det ikke, det kommer til foråret? Det vælger jeg over at tro. Jamen altså, det er jo bare igen too little, too late. Altså, så kommer der en eller anden MVP, en pølsevogn med, hvad ved jeg, et eller andet palmetag, og så er det en... jeg tror ikke på det, før jeg ser det, og når jeg ser det, bliver jeg sikkert skuffet. Men jeg har selvfølgelig også utrolig høje forventninger til min klub og alt, hvad der foregår rundt om den. Nu vil vi lige snakke om ormøller. Er du frosset, eller står du bare og leger død? Nå, det kan være, at vi er sluppet for Møller. Det vil da være helt skønt. Så kan jeg jo snakke helt alene her. Så er det kun mig, der er på. Han laver sikkert bare sjov. Nå, det kan være, at han er røget helt ud. Det var han så med. Nå, men hvad hedder det? Så tror jeg bare, at jeg helt alene her vil runde af og knytte næverne. Sunday Talks med vores visioner. Jamen, det kan sagtens være, der kommer en samlet Sunday Talk med det fra jer. Det vil jeg slet ikke afvise, at der gør. Der er også en, der skriver, Martin Boring skriver... Trup, parken og tieren, minimum 500 millioner, men jeg er helt enig, det er jo i det lag, der skal bruges. Altså hvis man bare siger, at et nyt træningsanlæg koster, nu siger jeg 200 millioner, det er jo ikke sikkert, at det er det rigtige tal, så er David med os igen. Det er ikke sikkert 200 millioner, det er det rigtige tal, det kan også være 250. Parken skal jo i hvert fald renoveres for det samme, og truppen skal jo også. Så jeg vil sige, Martin, jeg er nok nærmere op imod en lille flot milliard, som skal bruges, og det skal være snart. Og det er jo også en af de ting, der er, man umiddelbart kan sige, det er jo, at klubben er også gjort klar til et salg, mere eller mindre. Møller, du tilbage? Ja, men jeg har mistet strøm, og jeg mangler også strøm på det her device. Så jeg tror måske bare, vi så småt skal runde af og sige... Nu gør jeg noget vildt her. Altså... man kan jo kable sine ting, så det er ikke blevet tør for strøm. Men du ved, jeg... Ja.
Jeg har også sovet 4 timer i nat, så jeg er ved at være grydeklar. Vi skal til at runde af, Møller. Det er helt fint, vi skal til at runde af. Og det gør vi med Forza FC. Næste gang vi snakkes ved, så skal vi lige snakke om, hvordan man bruger og misbruger sine slogans på god eller dårlig vis. Så det kan jeg glæde jer til. Der har jeg faktisk også lidt nyt, som du ikke har hørt. Men skal vi snakke om det? Vi skal lige have det på først så. Sagen må du lige forklare, inden vi... Jamen, det magter jeg simpelthen ikke nu, Pelle. Det må vi tage næste gang. Nå, men så bliver det næste gang. Jamen, så er det jo bare at knytte de nærfrinch, som man siger på hollandsk. Jeg ved ikke, hvad man siger. Og så siger vi Forza FC. Jeg skal lige sige først, at måske skal vi have gang i en eller anden form for... Måske skal vi have gang i en eller anden form for... optimismebarometer derude, fordi jeg synes også, det er en lidt trist note, vi lukker ned på den her mandag. Så næste gang tror jeg, vi må lave en eller anden måling op til vores udsendelse. Ellers skal vi lave sådan en ting midt i landsholdspausen her, hvor vi prøver at tage temperaturen på, hvad folk tror om det hele. Men solen skinner jo igen en dag, og alt det der, ja, ikke? Altså det. Men, der med ja-hat, ikke, så vil jeg altså gerne lige sige, og snart så stjæler vi sgu hans koncept her, fordi der er noget, der hedder Don Tøtrups Fitbix. Hvis man ikke har tjekket ud før, så synes jeg helt bestemt, man skal gøre det. Han er en sjov fyr, som kommer med nogle sjove kommentarer, nogle sjove vildhedstegninger en gang imellem. Og han skriver her, nu læser jeg altså op igen, han skriver: "Success is temporary, loyalty is forever." Det skal vi snakke mere om. Det er vi alle sammen enige om, men Fitbixen bliver en lille smule træt i æsken af at glo på alle de der opslag fra medfans, som fortæller andre medfans, at de skal til ja-hatten på at støtte holdet. Der er eddermame en grænse for, hvad sådan en ja-hat skal kunne bære. Ja, vi skal støtte holdet, og det bliver der i den grad støttet op. Se blot fremmødet i kampen mod Silkeborg. En kamp på Lars Tønskeds mark kl. 20.00 søndag aften. Der står fans, som har brugt spidsen af Njetjær, men så stopper festen edderfløjt med os. Altså, det kan fandme ikke være rigtigt, vi skal finde os i, at plus 80 landskampe, og så kommer den ellers dernedad. Jeg synes jo, det er svært at finde optimismen, David, men lad os da prøve at se, om vi kan finde det et eller andet. Det kunne da være fint at udfordre os selv til at finde tre optimistiske ting. 800 fans, som tager til Silkeborg. Og støtter holdet hele vejen igennem, ikke? Og uden at nævne nogle andre klubber, det gør vi naturligvis ikke, det må man ikke mere. Den moderne fodboldkultur, der håner vi ikke de andre, der fremhæver vi kun os selv, og der kan vi jo så bare sige, det er jo folk med et arbejde, der er taget til Silkeborg i går, ikke? Så altså, det er jo folk, som skal op og yde en indsats her mandag morgen, ikke? Og alligevel står de derovre, kæmpe respekt for det, helt det vil jeg sige. Yes. Nå, skal vi knytte næven? Jeg synes, vi kan knytte næven. Prøv at give noget kærlighed til alle jeres medfans. Der er mange forskellige måder at være fans på. Det skal der være plads til. Giv noget kærlighed til os. Giv noget kærlighed til klubben. Hvad hedder det? Gå ind og tjek Don Tøtrups Fitbix på Facebook. Eller brug Nipserstat og Superstat, som vi gør, til at finde information om, hvordan det egentlig står til. Og danskfodbold.com. Fortsæt se. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i oktober måned? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.